Porto Service. Klare fordele, når du skal sende breve, pakker, magasiner og adresseløse forsendelser. Tag for eksempel Bjarne. Han er magasinredaktør og dygtig til at holde styr på historierne, fotograferne og i det hele taget til at lave et rigtig godt blad. Men førhen, når bladet skulle sendes ud, startede Bjarnes problemer. Hvilken porto var man korrekt? Hvem skulle sende det? Og endnu vigtigere, så havde Bjarne ikke overblik over, hvor mange blade, der var uanbringelige på grund af flytning, forkert adresse eller noget helt tredje. Og i sidste ende var det også Bjarne, der fik klager, hvis bladet ikke nåede frem til abonnenten. Dette skete i op til 15% af tilfældene. Det betød utilfredse modtagere, og i sidste ende mistede abonnenter. Eneste lille lyspunkt var, at de mange blade, der ikke kom frem, heller ikke kom retur. Det ordnede heldigvis sig selv. Her er Bjarne i dag. Nu sender han ud sådan her. Han har netop sendt ud med Porto Service. Vi sørger for, at adressen er korrekte, så bladene når frem til 98% af alle modtagere, og det til den billigst mulige porto. Og hvis der mod forventning skulle være klager, så tager Porto Service sig naturligvis også af det. Øg kvaliteten og leveringssikkerheden. Spar penge og besvær med Porto Service. Kontakt os i dag, så tager vi os af din næste forsendelse, hvad enten det er breve, pakker, magasiner eller adresseløse forsendelser.